På DTU er vi for nyligt begyndt et større initiativ, der er tværdisciplinært, der handler om katalyse for vedvarende energikilder. Og det er højst påkrævet, at vi begynder at fokusere mere på det område. Hvis vi ser over de sidste 1.500 år, så er den globale gennemsnitstemperatur begyndt at stige, den gennemsnitlige vandhøjde i havene er begyndt at stige, og snedækket her på den nordlige halvkugle er begyndt at falde. Og det skyldes øhm, en forøget mængde af CO2 i atmosfæren, som kommer fra vores forbrug af fossile brændstoffer. Øhm, hvor vi i starten af det her århundrede var omkring 6 milliarder mennesker øh, i verden, der øh, vil vi øh, i løbet af, af det her århundrede øh, have en population i verden, der vokser til øh, måske i hvert fald, mere end ni, eller øh, måske, hvis det går rigtig øh, hårdt for sig, 12 milliarder. Og øh, folk vil begynde at bruge mere og mere energi i løbet af det her århundrede, netop fordi, at øh, der både kommer flere mennesker, men også fordi, at øh, folk øh, bliver rigere og rigere i verden, og vil begynde at få øh, mere og mere behov for energi. Og øh, hvor vi i starten af århundrede måske brugte øh, 14 terawatt, Effekt. Ja, der vil vi sandsynligvis i løbet af omkring år 2050 bruge omkring dobbelt så meget, og i slutningen af det her århundrede bruge måske tre gange så meget energi. Hvis vi ser på de energikilder, vi har til rådighed i øjeblikket, så bruger vi meget gas, olie og kul og en lille smule. Øh, kernekraft og vedvarende energikilder af forskellige form. Øh, I løbet af århundredet vil vi blive nødt til at udbygge alle de former for energikilder, øh, sådan så de leverer væsentligt mere energi til os. Og øh, øh, gas og olie vil vi begynde at løbe tør for, men øh, vi kan producere det ud fra kul, og der er rigeligt kul til at fortsætte energiudnyttelsen ud fra kul i de næste flere hundrede år. Desværre kan man sige, fordi det vil lede til en forøgning eller en følelse af mængden af CO2 i atmosfæren. Og øh, det, øh, det kan lede til forøget global opvarmning. Hvis vi nu øh, vil begrænse mængden af CO2 i atmosfæren til et acceptabelt niveau, ja, så vil vi skulle begynde at flytte energiforbrug fra de producerede fossile brændstoffer øh, op til de øh, vedvarende energikilder eller ikke? kulstofforurrende energikilder. For eksempel så i et scenarie, hvis vi nu ville holde mængden af CO2 i atmosfæren på 750 parts per million, jamen så øhm, kunne vi skære noget af forbruget af kul øh, og, og udnytte vedvarende energikilder i stedet for. 750 parts per million, det er et ganske højt CO2-niveau i atmosfæren. Det svarer til cirka dobbelt så meget CO2, som vi har i øjeblikket. Og de fleste er nok enige om, at det er for højt et niveau til, at vi kan leve med det i det lange løb. Men vi kunne måske reducere yderligere til et acceptabelt niveau på 650 parts per million. Det er også højt. Eller 550 parts per million. Og jo lavere et niveau, vi kan acceptere i atmosfæren, jo mere vedvarende energi bliver vi nødt til at skabe. 450 parts per million vil måske være et ganske acceptabelt niveau, og det vil kræve rigtig meget energi, der kommer fra ikke kulstofbaserede energikilder. Øhm, lige meget hvilket scenarie vi vælger, ja, så vil der være brug for, at vi får en rigtig stor mængde af vores energi øh, om 100 år fra ikke kulstofbaserede energikilder. Og der er ganske få valgmuligheder, øh, som kan hjælpe os til det der er øh, kernekraft, enten fusion eller fissionskraft. Fusionskraft er ikke i øjeblikket et alternativ, men det kan være, at det bliver det i løbet af det næste århundrede. Uh, der er geotermik, altså udnyttelse af varmen fra, fra kerneprocesser i jordens indre. Og så er der udnyttelse af sollyset, den energi, der kommer fra solen øh, i forskellige former. Den kan komme ind, øh, den kommer ind som fotoner, der rammer jorden, og den mængde sollys, der rammer jorden inden for en time, er i øjeblikket nok til at dække verdens energiforbrug et år. Så der er stort set uanede mængder, ubegrænsede mængder energi, som man kan udnytte der. Problemet med det er, at det er energikilder, som er svære at udnytte. De har lav energitæthed. Men enten man udnytter det som biomasse, som vindenergi, bølgeenergi, eller måske øh, som solceller til at opfange øh, fotonerne direkte og lave dem om til elektricitet, ja, så er det, øh, kræver det, at man udnytter store landområder til at opfange den her energi. Um, I det lange løb, der vil vi gerne have transportbrændstoffer. Det udgør en stor del af den mængde energi, vi bruger, og transport er vigtig for, for verdens udvikling, og det bliver vigtigere og vigtigere for os. Derfor så øh, vil vi gerne have øh, energi lærret på en måde, så den har høj energitæthed. Og det har den i kemiske bindinger. Det kunne være benzin, som vi bruger i dag, eller andre alternativer som metanol, etanol, hydrogen eller kulbrinter kol af forskellige form, eller som ammoniak. Og for at lave nogle af de øh, øh, kemiske bindinger, som har høj energitæthed, ja, så bliver vi nødt til at øh, se på, hvordan vi omformer energien fra fotoner til de kemiske bindinger. Og det kan man gøre på forskellige måder. Man kan gå fra biobrændstof gennem heterogen katalyse direkte til, til kemiske produkter. Man kan bruge elektriciteten genereret på forskellige vis til at lave elektrokatalyse og lave disse kemiske bindinger. Eller man kan lave fotoelektrokatalyse, direkte lave fotonerne om i en fotoelektrokemisk celle til øhm, transportbrændstoffer, som man kan bruge. Og øhm, den kemiske energi kan derefter læres til de tidspunkter, hvor solen ikke skinner på, eller man kan øh, flytte det øh, eventuelt i sin tank, i sin bil, eller sin truck, eller sit fly. Øhm, og man kan bruge den eksisterende infrastruktur, så der er en lang række fordele ved de her øh, flydende brændstoffer. Øhm, hvis vi ser på den måde, man omformer øh, energien fra fotoner til de kemiske bindinger, ja, så er det altid ved hjælp af katalyse. Enten heterogen katalyse, elektrokatalyse øh, eller fotoelektrokatalyse. Øh, det er øh, den måde, hvorpå man faciliterer det at ændre kemiske bindinger i et stof øh, til et stof, som er mere energitæt. Um, vi kender desværre bare ikke de katalysatorer, som vi skal bruge til at udføre det her formål. En katalysator, det er et stof, som man bruger til at gå fra sine reaktanter, altså forskellige kemikalier, man starter med, over en eller anden form for en energibarriere, som det skal over for, at man kan nå til sit produkt, det som man gerne vil lave. Og højden af den energibarriere, det skal over angiver noget omkring, hvor lang tid det tager ud fra termiske fluktuationer, altså hvis man påvirker sine reaktanter med en temperatur, og komme fra reaktanterne til produktet. Øh, der vil sandsynligheden for at finde reaktanterne ud fra termiske fluktuationer, den vil være eksponentielt fordelt eller Boltzmann fordelt, og det gør, at en høj barriere øh, giver en meget, meget lav sandsynlighed for at blive øh, traverseret inden for et vist tidsrum. Det vil sige, at hvis man kan ændre højden af denne her energibarriere en lille smule, ja, så begynder retten at foregå meget, meget hurtigere. Og det er det, en katalysator gør. Den bringer simpelthen højden for ens energibarriere betydeligt ned, måske her til den halve højde. Det gør ikke, at reaktionen forløber dobbelt så hurtigt, men det gør måske, at den forløber en milliard gange hurtigere, eller mere. Så katalysatoren ender med at blive det vigtige element, som som øh, laver den kemiske proces. Og katalysatoren er et stof, der får en kemisk reaktion så til at forløbe hurtigere, dog uden selv at blive opbrugt i reaktionen. <coughs> um, hvis vi nu ser på, hvordan vi kan beskrive øh, eller designe nye katalysatorer, jamen så lad os gå tilbage og se på øh, den grundlæggende fysik. Det er vores udgangspunkt. Vi vil gerne ud fra de grundlæggende naturlove være i stand til, og designe nye katalysatorer, der løser vores problem øh, med at skabe vedvarende energi eller transformere den. Klassisk mekanik beskriver øh, den mekanik, der drejer sig om hvordan læmmer vekselvirker med hinanden. For eksempel, hvordan planeter i solsystemet øh, roterer i cirkelbaner eller elliptiske baner omkring øh, solen. Og øh, det har været velkendt siden øh, 1600-tallet, hvor Newton formulerede Newtons anden lov der beskriver, at den resulterende kraft, som der er på øh, for eksempel en planet, den er lige med massen af planeten, øh, gangens acceleration. Og øh, det er det, der giver anledning til de her elliptiske baner for planeterne omkring solen. Når vi nu skal se på katalysatorer, jamen, så er det ting, der foregår på atomart niveau eller subatomatniveau, niveau eller på molekylært niveau og der er det fuldstændig anderledes fysiske lov der gælder, der er det kvantemekanikken der gælder. Og skønt et atom minder meget om øh, et solsystem negativt ladede elektroner der roterer måske omkring en atomkerne med positivt ladede protoner og neutralt ladede øh, neutroner. Ja, så er det ikke det samme fysiske billede, der er. I virkeligheden så er de elektroner, der roterer omkring atomkernen, de roterer ikke sådan i virkeligheden i baner. De er mere sådan en sky, som øh, ligger omkring atomkernen i en stationær form. Og den sky, den beskriver man ud fra den såkaldte tidsuafhængige Schrödinger-ligning, som er sådan en, en, en uh, egen ligning, som, som uh, har en operator, vi kalder hamilton-operatoren, der virker på en bølgefunktion, psi som er lige med den totale energi for systemet, gang bølgefunktionen selv. Og øh, det virker måske som sådan en lidt underlig ligning. Det eneste, vi kender i den øh, til at starte med, det er denne her Hamilton-operator, hvordan den ser ud. Den har forskellige led. Den indeholder noget med den kinetiske energi og den potentielle energi for systemet. Den kinetiske energi, operatoren for det, er noget med den anden afledede. Øh, øh, og derfor så ender det med, at det her bliver en differentialligning til anden orden, som beskriver den her bølgefunktion. Og det er en ligning, som vi kan gå ud og løse. Der findes mange approximationer, som vi kan bruge til at, øhm, at beregne, hvordan vil elektronerne fordele sig inde i, i det her øh, atom. Og netop elektronstrukturen, det er, hvad der giver materialer egenskaber. Det er, hvad der giver... Molekyler-egenskaber, det er, hvad der bestemmer, hvordan et molekyle eller to molekyler reagerer og bliver til et produkt. Det er, hvad der bestemmer, hvor høj er energibarrieren mellem reaktanter og produkter. Det bestemmer for eksempel hårdheden af materialer. Det bestemmer, hvordan atomerne sidder og fluktuerer, når de bliver varmet op. Det bestemmer også, hvordan et materiale absorberer fotoner, hvis man for eksempel skal lave en solcelle som absorberer fotoner fra solen og laver det om til elektricitet. Så vi kan regne stort set alt ud, hvis vi kan løse den simple ligning. Den er ikke helt så simpel, fordi de her bølgefunktioner ender med at have som variable positionen for hver eneste elektron i systemet, og så er der et ekstra, en ekstra komplikation i at løse det, og det er, at fordi det er fermioner, elektroner har spændt en halv, hvor så kaldes de fermioner, så når vi bytter rundt på to af dem, ja, så skal bølgefunktionen ændre fortegn. og det giver øh, nogle, nogle vanskeligheder. Så det kræver en meget stor computer at løse problemer af den her øh, type, og det har vi. Vi har lige i sidste måned øh, startet med at bruge Danmarks kraftigste supercomputer, som står nede i vores kælder. Her øh, er Ole Holm Nielsen, som har designet computeren. Det er en computer med 4.000 CPU'er, en 45 teraflop computer, og den står hele året rundt, hver dag, 24 timer i døgnet og tæsker løs på lige netop den ligning for forskellige materialer. Og det gør den, fordi at det sætter os i stand til at designe nye materialer, som kan bruges til at løse nogle af de her øh, vigtige problemer. Hvis vi ser på traditionel simulering, ja, så vil vi sætte en atomar struktur op i vores computer, så vil vi regne elektronstrukturen ud for den atomare struktur, og så vil vi ud fra elektronstrukturen udlede, hvad er funktionaliteten af øh, det her materiale. Det kunne være den katalytiske aktivitet, eller øh, eller andet. For eksempel har vi set på DTU, at sådan noget molybden, øh, øh, de elektroniske tilstande, der er på kanten af sådan noget, det er de elektroniske tilstande, der skærer det fermi -niveauet, det er det, der ligger ud fra 0 her, at det leder til, at man kan bruge det her materiale som et materiale til at lave hydrogen ud fra elektricitet og vand. Hvis vi nu skal designe materialer, jamen så skal vi gå den anden vej. Så skal vi i virkeligheden starte med, hvad er funktionaliteten, vi gerne vil opnå? Hvilken elektronstruktur er det, der vil have lige netop den funktionalitet? Og hvad er det for en struktur eller komposition, som øh, vi skal putte ind i computeren for at og få den funktionalitet. Og det er ikke et, et well-posed problem, så at sige. Det, der er ikke nogen direkte løsning, man kan lave til det. En måde at løse det på, det er ved at bruge øh, genetiske algoritmer. Det vil sige algoritmer, som er baseret på øh, Darwins evolutionsteori, så at sige, man har en population af tilfældige øh, startløsninger på sit problem, og dem øh, definerer man ud fra en, en genpool. Det kunne fx være, at vi her vil lave øh, katalysatorer, der indeholder 3D, 4D eller 5D øh, metaller fra det periodiske system. Vi laver individer, som indeholder måske fire forskellige af disse. Og så lærer man de her individer i populationen forplante sig øh, ved at, at udveksle gener med hinanden, og nogle af dem muterer man. Og så ser man, hvordan man får bedre og bedre løsning. Og det kunne være, at, at de her fire forskellige elementer, de repræsenterer forskellige atomer, øh, som er i ens krystalstruktur på forskellige steder. Øh, bare de forskellige løsninger, man får ud fra den her lille mængde gener øh, i de her to krystalstrukturer, der er der 200.000 forskellige løsninger, man kan gå igennem, og hver af dem tager måske flere dage at regne ud på en computer. Øh, så derfor vil man gerne begrænse, hvor mange man skal regne igennem, og der er det, at genetiske algoritmer kan hjælpe en med at gøre det hurtigt. En anden ting, man kan bruge, det er det såkaldte Sabatjes-princip, som er øh, centralt inden for heterogen katalyse. Og det er, at hvis vi kommer med vores reaktanter her og ser på energien, som de har under reaktionen, hvor de bliver til det ønskede produkt, og de skal over en eller anden aktiveringsbarriere, øh, og, og efter de er kommet over den aktiveringsbarriere for at blive aktiveret, jamen, så sidder de som dissocierede reaktanter på overfladen. Uh, hvis der er en korrelation mellem, øh, hvor stærkt de er bundet dissocieret til overfladen, og hvor høj denne her barriere er, ja, så får man det, der hedder en vulkanrelation øh, for øh, den her katalysator. Det vil sige, jo stærkere vi binder de dissocierede reaktanter til overfladen, det vil sige, hvis vi sænker det her niveau, ja, jo sværere er det at få dem ud som produkter i sidste ende. Hvis denne her barriere samtidig ryger ned, jamen, så bliver det nemmere og nemmere at komme over barrieren. På den anden side, hvis barrieren den bliver højere, jamen, så bliver det sværere og sværere at dissociere sine reaktanter, men det bliver lettere og lettere at desorbere reaktanterne øh, til produkter. Så det gør, at man har to konkurrerende rater. Desorptionen, altså fra de dissocierede reaktanter til produkter, eller dissociationen, som går ned alt efter, hvordan man varierer reaktiviteten af ens metaloverflade fra meget reaktiv til en meget nobel overflade. Og øh, det kan vi udnytte. Hvis vi ser på, for eksempel på processen at lave syntetisk naturgas, øhm, det kunne man lave ud fra for eksempel forgasning af biomateriale øh, til syntesegas, det vil sige en blanding af CO og, og hydrogen. Så kunne man lave kunstig naturgas, som man kan putte direkte ind i de rørledninger, der allerede eksisterer, og transportere den på tværs af kontinenter, og øhm, putte den direkte ud i folks huse, hvor, hvor vi bruger naturgas til opvarmning. Øhm, der har vi for den reaktion en relation mellem, hvad er øh, højden af den barriere, som man skal over mod, øh, hvad er dissociationsenergien for ens reaktanter på overfladen. Når man har sådan en lignende relation for de forskellige elementer i det periodiske system, jamen, så leder det netop til her en målt vulkankurve, hvor vi viser, øh, hvor aktiv er de forskellige materialer som katalysatorer til den her reaktion, som funktion af, hvor stærkt man binder de dissocierede reaktanter på overfladen. Og det kan man udnytte. På den ene side, der vil vi have, at dissociationen er for langsom, på den anden side vil vi have, at desorptionen af produktet er for langsom, og i midten vil vi så have de gode katalysatorer, der har omtrent den optimale dissociationsenergi. Så vi kan nu gå ud og lede på vores supercomputer efter nye materialer, der har lige præcis den rigtige dissociationsenergi. Det har vi gjort her, hvor det er plottet, et såkaldt Pareto-optimalt plot. Det vil sige, at der er to forskellige ting, vi prøver at optimere samtidig. Fordi den industrielle katalysator, der bruges til den her reaktion, er faktisk nikkel. Det er ikke den bedste katalysator, der eksisterer, men den er væsentligt billigere end kobolt og som, som er bedre katalysatorer. Så det er påkrævet, at man finder både en god, men også tilstrækkeligt billige katalysatorer, og det er et meget centralt problem øh, inden for, for valg af katalysatorer. Hvis vi ser på, hvad er prisen på forskellige legeringskatalysatorer på den ene akse, og hvor langt ligger katalysatorerne fra det optimale, som vil være øh, 0 her, jamen så, så får man en masse øh, blå prikker her, som indikerer, hvor gode, de to, øh, hvor, hvor gode ens katalysator er med hensyn til de to variable. Og der er nogle, der er bedre end både kobold og rutin, nogle legeringer, men endnu vigtigere, så er der nogle legeringer, som ser ud som om, at de er tættere på det optimale niveau end den industrielle katalysator og er samtidig billigere. Og det giver mulighed for ny industriel øh, udnyttelse af katalysatorer til den her reaktion. Og øh, eksperimentelle målinger viser derefter, hvis vi varierer mængden af nikkel i et jern legering her, hvordan vi går fra øh, en ikke særlig god katalysator for jern til en bedre katalysator for nikkel, men man går igennem et, et, et maksimum undervejs, i det vi varierer øh, kompositionen. Så de her legeringskatalysatorer er også eksperimentelt bedre, en, en den oprindelige industrielle katalysator til den her reaktion. Og øhm, Det er øh, forhåbentlig noget, som har givet et indblik i øh, et af de emner, som vi beskæftiger os med under det nye initiativ Catalysis for Sustainable Energy.